Meyer Holsen er det mest eksklusive tagstensværk på markedet. Meyer Holsen har 160 års know-how inden for produktion af tagsten. Meyer Holsen yder 40 års totalgaranti og 20 års suppleringsgaranti. Meyer Holsen producerer af 100% skiferler, som sikrer en lav vandoptagelse, hvilket gør, at tagstenen er mere modstandsdygtig over for mos og alger. Ravnsberger Light er verdens letteste lertagsten. Den vejer kun 27,5 kg per kvadratmeter. Den optimale løsning til tage med lette tagkonstruktioner. Typisk 60'er og 70'er boliger med gamle og slidte eternitplader. I tilfælde af tvivl om din konstruktion kan bære, tilbyder V-Meyer at lave ingeniørberegninger, som kan udregne om dit tag kan bære Ravnsberger Light. Vi yder 40 års totalgaranti på Ravnsberger Light. Ravnsberger Light findes i 5 forskellige farver.